Look at this, baby. Okay, der er cirka 42. Eller 0,2 næsten. Eller hvis man siger, det er næsten 4 gange så meget som det der. Så skal jeg lige nogle ændringer. Og jeg bare gå hjem for at lave en lille film ud af det. Se den der. Jeg tror, det kommer til at tage et år for os at sælge den her. Jeg tror bare, det er den hele. Jeg skal den næste, så. Oh. Det er vel. Dyr. Prøv at sætte den op på 0. Du er verdens første program. Det var en 300. Okay, med at sætte den op på 0,6 ampere. Det var 1,5 millioner værd. Der er jo ingen, der kan bære den. 0 op på 6,5. Nej, 6 bare. Sådan der. Nej, 0,6. Ja, okay. Det er 32 millioner. Jeg tror, du står strøm. Sådan der. Venlig, prøv at sige det. Nå, lad os prøve igen. Hvor den er varm. Kom an. Nej, jeg vil ikke mærke den. Så jeg siger cirka en tredjedel. Det er det, vi er aldrig træt af, ikke? Ja. Det er ikke mere end en tredjedel. Det er en femtedel. Ja. Det er altså ikke mere end en tredjedel. Jeg vil sige, det var mere end en tredjedel. Okay. Ja, det er faktisk rimelig varmt. Okay, samler du den op med dropperen? Ja. Det. Boner. Jeg viste igen på. Og så lige ampererne. Okay, Matt, så tager du 200 vendinger. Og den var der så 200 på. Kom an. Lad være. Nej, jeg gider ikke at mærke den. Nej. Okay, vi skal have 200 vendinger. Vi skal have 200 vendinger.